Nej, jeg tror ikke, de kan spise mere. Og så er der alt det her ud over det hele. Skal du sætte den op her? Nu stopper jeg dødhjemmen. Jeg tror, jeg er lidt skræmt. Så er det sød, når den kigger nedad. Det er da en lort. Ja. Hvor meget lort er der lige her? Okay, I skal lige gå væk fra det område, det er lidt ulækkert. Jeg skal ikke tage en indgangsklud og tage det af. Er der nogen herinde? Nu må Jakob også lave lort. Ej, Jakobs lort, det er sgu små uskyldige. Du skal ikke spise det der lort. Gå så over. Gå herover. Okay. Jeg sætter lige noget af det her op. Skal jeg have nogle engelsk eller? Ja. Der er noget om i maden.